Nå, ved du hvad? Jeg tror simpelthen, at vi har en begravelse derinde nu. Så vi kan ikke gå ind nu. Der var nogle mennesker, der stod på vej ud og sidder. Så vi går igen. Så går selvfølgelig ikke ind og forstyrrer en begravelse. Så skinner solen. Jeg tror simpelthen, vi optager stadigvæk. Nej, altså, når man laller rundt sådan her og optager video på det, man optager alt muligt mærke til. Nej, altså, når man laller rundt, som jeg gør, optager med kamera, så kameraet optager jo alting, ansigter, nummerplader og mennesker og sådan noget. Jeg er jo lige ved at afbryde en begravelse lige nu. Så der er folk, der bor og lever deres liv her. Og handler og kender hinanden og går i fodboldsklub og tennisklub og sådan noget. Der er folk, der lever deres liv her jo. Som kender nogle af de mennesker der, vi går og filmer på gaden her dernede og handler og sådan noget. Og deres børn og sådan noget. Så jeg skal lige undgå at tabe kameraet her. Ej, alting er blevet dyrt. Man kan se dem på med appelsiner, der koster nærmest 30 kroner eller sådan. Du må se, sådan en lille 30 kroner, det er, synes jeg, mange penge. Så det er ligesom hjemmepriser. 18 kroner for se, sådan nogle billige 18 kroner clementiner der. Så, men Lidl er billigere. Nej, det er selvfølgelig billigt nok. 15 kroner æbler billigt. Og det der er billigt her. Gulerødder er billigt. 8 kroner per kilo her. Skinner solen. Ej, sådan et kamera optager jo alting. Optager jo alt med de mennesker, der tilfældigt lige render rundt på gaden nu. Håndværker og biler og sådan. Så nu det her kamera, det er ikke særlig godt. Jeg skal teste en tur her igen om 2-3 uger. Sådan en forårstur. Altså, jeg har jo taget vægt på, men jeg har så stadigvæk tabt mig ca. 30 kilo. Fra 133 ned til lidt under 100. Så jeg er jo stadigvæk 30 kilo lettere end for
over 30 kilo lettere end for 2 år siden jo. Så jeg har det lidt bedre fysisk og psykisk og sådan. Jeg siger, selvom jeg har taget på i vægt de sidste 2 måneder, jeg har taget 2,3 kilo på. Jeg har også taget på i vægt de sidste uges tid. Så har jeg stadig tabt mig 30 kilo. Så skal udnytte det ved, jeg kommer lidt ud. Man kan komme bagom her. Desværre er det et dårligt kamera. Så, men det er stoppet med at regne nu. Så. Lad os nu bare optage videre på det her. Så jeg skal til at skifte kamera nu. Se, der er is. Man kan sagtens skvalt. Tror lige, jeg gider ikke gå ned der, fordi jeg er snart 60 år gammel. Jeg kan godt glide der og slumre der. Jeg vil ned ad trappen her. Så der er kommet en ny café, der ligger herinde, som jeg aldrig har været. Det er nok en dyr husleje. Det er nok sådan noget til 20.000 om måneden og sådan noget. Skal man altså sælge for over 1.000 kroner om dagen, bare for at tjene til huslejen. Og el og varme. Nå, der ligger sådan en café her. Åben mandag er lukket. Og så er de åben 11-18. Og lørdag 10-16. Café, suppe, sandwich. Men det er sådan en kunsthåndværkercafé. Det er sådan en, der ligger nogle smykker og sådan noget der. Sådan en, der sælger kunsthåndværk og sådan noget ting. Så det må vi jo prøve en dag der. Så, men jeg har jo jeg har jo den kassekredit, der har trukket båndet og ånden. Jeg har 7.500 og restskat og sådan noget, så jeg lader ikke bare rundt og køber alt muligt.
Yes, der kommer lige gående nogen her. Men der er kommet mange flere mennesker i byen end 10 år siden. Der er både kommet det der kæmpe kollega er kommet. Og så er der kommet det der på gamle politigrund. Yes, der er rødt. Jeg hader at vente normalt, da jeg bare kører over her for eksempel. Der er ikke nogen biler her. Det er hvorfor jeg skal stå her 4 minutter i regnvejr. Men det gør jeg ikke, når jeg optager video, vil jeg vil forsøge at overholde i hvert fald rød og grøn lys og sådan noget. Men jeg holder for rødt, når der optager video. Når jeg engang får kørekort, skal jeg selvfølgelig holde for rødt, selvom det er midt om natten, og der er ingen biler. Så bliver man altså nødt til at holde alligevel. Så nogle af de der, det er Lidl's, de der parkeringspladser hernede, det er til Lidl. Der er sådan nogle grønne lamper her i. Jeg tror, det er dem, som hører til Lidl. Nå, det er simpelthen, det skal betale for at holde her. Tidsbegrænset alle dage. 1 time. Jamen, så ved jeg ikke, om det er gratis. Jeg tror ikke, det er gratis en time. Det ved jeg ikke. Jeg tror ikke, det er gratis. Så det ved jeg ikke. Jeg tror ikke, jeg skal købe det der toastbrød. Der er fryser og droppe. Man køber, hvis der er flere pizza, køb 2 pizza. En til fryseren og en at spise. Så må optage igen, når det er blevet forår.